På vej ud i verdens mest piratfyldte bugt, Adenbugten ud for Somalias kyst. Waxaanu soo jeekin garaynaa oo nu soconnaa hadda inaanu soo jeekin garayno badda burcadbadeed wax ku jira. Kystvagten her i det selvstændige territorium Somaliland har kun 3 patruljebåde, der skal dække 1600 km kystlinje. Der er ikke penge til flere, og heller ikke til det mest basale udstyr. Inde på land står 2 af kystvagtens 3 patruljebåde. Motorerne er brændt sammen. Chefen må bruge alternative både. Where did you get this boat from? Yes, this one we caught from the pirates, and we again used to catch the pirates. So, because you have no boats, you have to use the pirates' boats? Yes, we have to use the pirates' boats. På trods af de få ressourcer har kystvagten fanget over 100 pirater i løbet af de seneste 3 år. Mange af dem har fået op til 20 års fængsel. Kun 5 af de 145 pirater, som danske krigsskibe har tilbageholdt, er blevet retsforfulgt. Resten er blevet løsladt igen. Waxqabadkana uu yar yahay oo la qabanay. Taata Denmark ku dhalay waxa oran lahaa annaga nuu soo wareejiya waxa ku bixinaysan halka qayb kamid ah qayb maaha all qayb kamid ah nuu soo wareejiya qaybta wax weyn ma ku qabanayna. Den somaliske kystvagt har nu fundet 2 både her. Umiddelbart så mener de, at der blot er tale om fiskere og ikke pirater, men nu skal de altså ombord og undersøge, hvad de har i lasten. Kystvagten finder ingen våben, kun fiskenet og fiskere, der frygter piraterne. Burcadbadeed waxaa looga baqayaa gaadiidka la wada aan boodna qabsanaya waxay doonayaan gaadiid kale ku doontaan bay doonayaan. Maraakiibta caalamka ee badda ku sugan ee la sheegayo taanagu inay dalxiis yihiin un baan u aragnaa. Way sabab tahay de waxay qabtaan ma aragno. Netop som vi kommer tilbage til havnen, bryder motoren sammen. Lige nu har den somalilandske kystvagt kun piraternes både til at fange pirater i.